Danmark i dag, det er jo et af de rigeste lande i verden. Det er også et af de lykkeligste lande i verden, hvis vi skal tro internationale undersøgelser. Og samtidig så er det et land, hvor 8% af befolkningen aktuelt er på antidepressiv medicin. For uden de mange, der er på antipsykotisk medicin, eller angstdæmpende medicin, eller på Ritalin, eller andre ting. Det er et land, hvor rigtig mange mennesker får en psykiatrisk diagnose, kan få en psykiatrisk diagnose. Og man må spørge sig selv, hvad der er baggrund for den her stigende opmærksomhed på det psykiatriske felt og den stigende sygeliggørelse, som jeg vil sige, af den menneskelige tilværelse. ADHD er jo et af de meget interessante områder her, hvor vi ser en stigende gruppe børn, som er urolige og som har vanskeligt ved at lære noget og som forstyrrer undervisningen osv. Og en del af dem bliver diagnosticeret med ADHD, og en del af dem får medicinsk behandling. Der er givetvis nogle af de her børn, som har vældig meget gavn af den her medicin, men jeg mener også, at vi skal diskutere, hvorvidt at vi kommer til at overmedicinere børn. Dels er der nogle bivirkninger ved den her medicin, som er kendte, for eksempel at man får lavere vækst. Og dels så tror jeg, at vi skal kigge på, om vi har organiseret skolen på en måde, der i højere grad end tidligere inviterer børnene til at udvise urolig adfærd. Jeg mener, at vi skal blive bedre til at skelne mellem almindelige livsproblemer, som mennesker oplever i deres liv, og så de mennesker, som har så store problemer, at de skal have en psykiatrisk diagnose, at de skal have medicinsk og terapeutisk hjælp, fordi det er der selvfølgelig nogen, der skal have. Men vi evner efter min mening ikke at skelne tilstrækkeligt mellem de to grupper, som det er i dag. Det stigende fokus på psykiatriske lidelser har både en positiv side og en negativ side. Den positive side er, at det er blevet langt mindre stigmatiserende at have en psykiatrisk diagnose end før, og det mener jeg rigtig, rigtig godt. Den negative side er, at vi er i høj grad blevet selvovervågende og får tilbudt det her diagnostiske vokabular, den diagnostiske forståelsesform, og at vi måske kommer til at fortolke for meget af vores liv gennem det blik, som de her diagnoser tilbyder. Og der kan det godt være, at vi har sådan en negativ overoptagethed af vores egen mentale sundhed, der i virkeligheden skaber mere lidelse for nogle mennesker, end det forebygger. Med hensyn til fremtidens psykiatri, så kunne jeg for det første godt tænke mig, at vi fik en diskussion om, hvordan vi fordeler ressourcerne inden for systemet, så vi undgår at skævvride systemet. Man kan sige, at den tunge del af psykiatrien mangler måske sengepladser, mangler ressourcer. Folk, der har tunge psykiatriske tilstande som skizofreni eller bipolar affektiv sindslidelse eller indgribende former for autisme, bliver formentlig underbehandlet eller får færre ressourcer, end de måske burde have. Og til gengæld mener jeg, at vi skal have en diskussion om, hvorvidt vi overbehandler relativt lette tilstande, som i mange tilfælde går over alligevel, og som i mange tilfælde kan diskuteres, hvorvidt det overhovedet er psykiske forstyrrelser, folk har, som er en sådan art, at de skal have behandling for det. For det andet, så mener jeg, at vi skal have en diskussion om, hvordan vi trækker grænserne mellem almindelige livsproblemer og så egentlig psykiske forstyrrelser. Fordi der skal trækkes nogle grænser, og det eksisterende diagnosesystem, mener jeg, er utilstrækkeligt til at hjælpe os til at gøre det. Dygtige psykiatere kan gøre det, mens behandlere, der anvender det her diagnosesystem blindt, ikke kan gøre det. Der kommer vi til at overinkludere folk. Og for det tredje, så mener jeg, at vi skal være meget opmærksomme på, hvordan vi laver forebyggende arbejde. Ikke at vi skal undlade at lave forebyggende arbejde, men vi skal være opmærksomme på den risiko, der er ved oplysning og forebyggende arbejde, som består i, at det kan få folk til at gribe til de her diagnoser som en måde at udtrykke ens lidelse og ubehag på, så at der i nogle tilfælde nok kan blive tale om en selvopfyldende profeti, hvor det forebyggende arbejde kommer til at generere flere tilfælde, end det egentlig forebygger. Og det mener vi for eksempel har set med cutting, og det kan diskuteres, om vi ikke også ser det for en række andre psykiske lidelser. Eksempelvis depression, som man jo kan tage forskellige test for forskellige steder på internettet, og meget let risikere at få det her stempel, at man lider af en depression.